Der var slag, der efterlod lig, der var enheder, der efterlod rapporter, men der var også fronter, der efterlod spørgsmål. Og mænd, der vendte tilbage ude af stand til at forklare, hvad de havde oplevet. Zoner, hvor tiden syntes at stå stille, fodtrin, der lød uden lig, lys, der så fra himlen uden at tilhøre nogen her. Oplevelser registreret, men aldrig fuldt ud forstået. Dette er ikke historien om, hvad der blev set. Det er historien om, hvad mange svor, de følte, og som krigen aldrig kunne forklare. Savnet, mænd, der forsvundede. Da det tredje rige begyndte at kollapse, forsvandt mange af dets menneskelige søjler i skygger. Byer brændte, broer blev sprængt i luften, før de kunne krydses, arkiver blev brændt i desperation, og navne, der engang blev udtalt med bæven, opløstes i røg, før nogen kunne stille dem for retten. Der var generaler, der ventede på enden med besejret værdighed, ministre, der søgte umulige aftaler, og soldater, der overgav sig, deres hænder følelsesløse af kulde og frygt. Men der var andre, der valgte forsvinden. Mænd, der vidste for meget, som ikke havde råd til at blive afhørt, som forstod, at deres liv var mindre farlige døde eller skjulte end levende og fængslede. Blandt dem var skikkelser, der var lige så uhyggelige, som de var centrale. Heinrich Müller, Wilhelm Canaris, Rudolf Hess og Martin Bormann. 4 forskellige mænd, men forenet af et enkelt resultat. Verden så dem aldrig falde. Heinrich Müller, chefen for Gestapo, havde været det skjulte ansigt for administrativ terror. Han var hverken karismatisk eller talerglad. Han var effektiv, metodisk og fuldstændig hensynsløs. Han gennemførte forhør uden at hæve stemmen, overvågede deportationer uden tøven og arkiverede hemmeligheder som en person, der placerer brikker på et skakbræt, kun kendt af ham. I Berlins sidste dage, da sovjetiske kanoner pressede byen ind i dens endelige stilhed, forblev Müller angiveligt i bunkeren eller i nærliggende luftfartsministeriums kontor stadig arbejdende. Nogle beretninger tydede på, at han bevarede sin ro, overbevist om, at han kunne forhandle sin overlevelse ved at tilbyde information til den, der kom sejrrigt ud. Andre hævdede, at han forblev engageret i ideen om selvmord som statens sidste handling, en idé han forsvarede til den bitre ende. Men det, der virkelig var for uroligende, var, hvad der skete derefter. Ingenting. Han var ikke blandt de tilfangetagne fanger. Hans lig blev ikke identificeret blandt dem, der blev fundet i Berlin. Ingen sovjetisk rapport bekræftede hans anholdelse. Amerikanerne kunne heller ikke finde spor af ham. Han var en mand, der blev omhyggeligt registreret i hver eneste menneskejagt, men alligevel blev han selv umulig at spore. Nogle fastholdt, at han døde under murbrokkerne og blev begravet i en massegrav. Andre hævdede, at sovjetterne fangede ham og tvang ham til at arbejde for deres hemmelige tjeneste i årevis i skyggerne. Der var også teorien om, at han var flygtet under falsk identitet via hemmelige ruter, måske til Sydamerika, hvor nogle efterretningstjenester muligvis havde brugt ham som informant i den spirende kolde krig. Hans forsvinden blev en ekstraordinær gåde, fordi han ikke var en mindre kriminel, men lederen af rigets interne undertrykkende apparat. Hvis nogen kendte til hemmeligheder, der kunne kompromittere hele verdensmagter, var det Müller. Måske er det derfor, hans navn aldrig dukkede op igen i optegnelserne, enten fordi han blev tavs for evigt, eller fordi han fortsatte med at tale, hvor ingen kunne høre ham. Wilhelm Canaris repræsenterede en anden form for mystik, mere subtil og politisk end bureaukratisk. Som chef for Abwehr, den tyske militære efterretningstjeneste, havde han opretholdt en tvetydig opførsel under hele krigen. Som karriereofficer, patriot, men også dybt kritisk over for den retning, naziledelsen havde taget, dyrkede han hemmelige kontakter med oppositionsfigurer både i og uden for Tyskland. Nogle så ham som en dobbeltagent, andre som en mand, der søgte at redde sit land fra et totalt nederlag ved at forhandle bag Hitlers ryg. Han blev beskyldt for involvering i mordforsøget den 20. juli 1944 og blev efter en intern efterforskning endelig arresteret og fængslet. Senere vidnesbyrd indikerede, at han blev overført til koncentrationslejren Flossenbør, hvor han angiveligt blev henrettet i april 1945. Det vidt udbredte billede var af en gammel, tynd og resigneret mand, der blev ført til galgen på Himmlers direkte ordre. Der blev dog aldrig fundet noget lig, der blev ikke fundet nogen verificerbar grav, og der blev aldrig offentliggjort nogen fotografier af liget. Officielle beretninger fastholdt hans død,
men hans figur var indhyllet i for mange hemmeligheder og internationale forbindelser til, at verden ikke kunne mistænke andre muligheder. Nogle analytikere antydede, at han i betragtning af hans fremtrædende plads som tidligere efterretningschef muligvis var blevet hemmeligt tilbageholdt af allierede styrker for at udtrække afgørende oplysninger. Andre pegede på en reel, men udokumenteret henrettelse midt i kaoset i krigens sidste dage. Men der var dem, der mente, at Canaris havde forfalsket sin død for at forsvinde ved hjælp af vestlige kontakter. Hans navn hængte fast i modstridende rapporter som en agent, der var faret vild mellem to verdener, for værdifuld til at lade dø, for farlig til at give slip på. Hvis han havde været en hemmelig fjende af Hitler, kunne hans officielle død blot have været belejligt nok til at lukke hans sag uden at skulle forklare sin skæbne. Da krigen stadig langt fra var slut, var et andet højtstående medlem af regimet allerede forsvundet på en måde, der var lige så uventet som forvirrende, Rudolf Hess. I maj 1941, da Tyskland endnu ikke havde invaderet Sovjetunionen og krigen mod Storbritannien stadig var i gang, fløj Hess alene til Skotland i en Messerschmitt, hvor han sprang ned med faldskærm for at forsøge fredsforhandlinger direkte med briterne. Han blev straks taget til fange, forhørt og holdt fanget, mens konflikten varede. Et hvert forsøg på at forklare hans motivation var fyldt med modsigelser. Nogle betragtede ham som en vrangforestillingsmand, der var overbevist om, at han kunne forhindre Tysklands fremtidige lidelser. Andre mente, at han handlede på Hitlers ordre i en hemmelig mission, der gik galt og efterfølgende blev afvist. Der var også teorier, der forbandt ham med et forsøg på at forhandle med britiske fraktioner, der gik ind for en aftale med riget. Hans langvarige fængsling og hans fortsatte fravær fra den offentlige debat øgede kun tvivlen. Krigen fortsatte uden ham. Hess dukkede op igen alene ved Nürnberg-processerne, gammel og fjern, anklaget som en af regimets øverste ledere. Han blev idømt livsvarigt fængsel og forblev fængslet i årtier i Spandau-fængslet. Men selv hans afslutning var indhyllet i mystik. Da han blev fundet død i 1987, officielt selvmorder, dukkede stemmer op, der hævdede, at det ikke længere var ham, men en dobbeltgænger, der blev brugt til at holde et symbol i live. Nogle familiemedlemmer og analytikere påpegede, at visse fysiske karakteristika ved fangen adskilte sig fra den virkelige Hess. Andre foreslog, at han blev myrdet for at forhindre ham i at afgive sin endelige vidneudsagn. Sandheden er, at selv mens han var indespærret og tilsyneladende under kontrol, blev Hess endnu en konceptuel forsvinden. En mand, hvis identitet og skæbne blev debatteret selv efter hans død. Martin Bormann var måske den mest pragmatiske og beregnende af alle mændene i Hitlers inderkreds. Han var hverken taler eller militærstrateg. Han var magtens administrator, manden, der kontrollerede adgangen til føreren, der filtrerede beskeder, der påvirkede beslutninger ved at bestemme, hvad der nåede lederens ører. Hans autoritet voksede stille og roligt midt i underskrevne dokumenter og forhandlede loyaliteter. Da Berlin begyndte at synke under fjendtlig ild i april 1945, forblev Bormann hos Hitler i bunkeren, hvor han nedskrev de sidste diktater og var vidne til sammenbruddet af det regime, han havde hjulpet med at konsolidere. Efter førerens selvmord vides det, at han var en del af den gruppe, der forsøgte at flygte fra bymidten. Fra det tidspunkt divergerer alle beretninger. Nogle hævdede, at han blev set nær Weidendammerbroen, såret eller allerede død efter en sovjetisk eksplosion. Andre sagde, at han havde indtaget gift, før han blev taget til fange. Der var også beretninger om, at det lykkedes ham at flygte over fjendens linjer og følge en hemmelig rute til et tilflugtssted i Sydtyskland eller endda til Sydamerika, takket være flugtnetværk, der allerede var etableret for andre højtstående medlemmer af regimet. I årevis blev hans navn nævnt sammen med navnene på flygtninge i Argentina, Paraguay eller Chile. Fotografer, påståede øjenvidner og journalistiske rygter insisterede på hans overlevelse. Nogle hævdede, at han levede i skjul under en anden identitet, beskyttet af tidligere allierede eller af dem, der frygtede, hvad han kunne afsløre, hvis han blev taget til fange. Den officielle historie sluttede 2 årtier senere i 1972, da der blev fundet skeletrester nær det sted, hvor vidner hævdede at have set ham falde. En foreløbig retsmedicinsk analyse matchede tandkarakteristika tilskrevet Bormann.
Senere hævdede genetiske test at bekræfte hans identitet og konkluderede, at han var død i Berlins sidste dage. Men ikke alle var tilfredse. Der var alt for mange års tavshed mellem 1945 og fundet af liget. Selve fundet fandt sted på et sted, der allerede var blevet gennemsøgt mere end én gang. Mistanken varede ikke, fordi beviserne var utilstrækkelige, men fordi myten om bureaukraten, der trak magtens tråde fra skyggerne, var for bekvem til at tro, at han blot var død på gaden som enhver anden flygtning. Hans forsvinden nærede i årevis indtrykket af, at rigets bureaukratiske hjerte var undsluppet for at fortsætte med at eksistere i skjul som en latent infektion i et fjerntliggende hjørne af verden. Verden blev ved med at dreje. Tyske borgere forsøgte at genopbygge deres liv midt i fysiske og moralske ruiner. De allierede rejste monumenter og konstruerede officielle fortællinger. Men i historiens udkant var der stadig ubesvarede spørgsmål. Døde Müller i en sammenstyrtet kælder, eller levede han videre under et andet navn? Blev Canaris virkelig henrettet, eller blev han tavs af nye allierede i andre uniformer? Havde Hess handlet alene, eller var han en budbringer af en hemmelig fred, der aldrig blev udtalt? Faldt Bormann blandt murbrokkerne, eller gik han fri i årevis usynliggjort af dem, der frygtede hans stemme? Tiden forvandlede disse forsvindinger til hybride legender, en blanding af virkelighed og mistanke. Fraværet af absolut sikkerhed forvandlede deres skæbner til frugtbar jord for hypoteser, romaner, forsinkede undersøgelser og tilståelser, der dukkede op for sent til at blive bekræftet. Deres spor forsvandt, men ikke helt. Fragmenter af historier, ufærdige rapporter og modstridende vidnesbyrd forblev. Og frem for alt hængte en foruroligende følelse ved, som om en del af sandheden bevidst var blevet skubbet ud af rampelyset. I en krig, der ødelagde alt, blev selv sandheden delvis bombarderet. Og blandt vraget af kollapset valgte eller blev nogle mænd tvunget til at forsvinde for evigt, og blev ikke blot flygtede kriminelle eller usynlige fanger, men historiske spøgelser. Den frygt, de havde sået, overlevede deres kroppe, og mysteriet omkring deres ende gav dem en anden tilværelse, mere foruroligende og mere stille end den første. De forsvandt midt i ild, brændte dokumenter og fragmenterede vidnesbyrd, men de blev aldrig glemt. For i deres forsvinden forblev en påmindelse om, at selv når krigen slutter, lever nogle fjender videre i erindringen, ophængt i et gråt område, hvor fortiden ikke dør, den blot gemmer sig. Skatte, der aldrig blev fundet, mens det tredje rige smuldrede midt i ruiner og desperate ordrer forsvandt mere end blot mænd sporløst. Genstande forsvandt også, livløse genstande, der bar en symbolsk magt, næsten lig med de ledere, der havde begæret dem. Der var forsejlede underjordiske hvælvinger, bombede slotte, hvis kælder ikke længere afslørede, hvad de engang indeholdt, gods transporteret på tog, der aldrig nåede deres destination, og konvojer, der stoppede lige før de havde afsluttet deres rejse. Det var ikke bare konfiskerede penge eller kunst. Disse var skatte, der blev forvandlet til instrumenter for prestige, propaganda og kulturel dominans. Og da de tyske linjer kollapsede, og de allierede hære begyndte at rykke frem, blev mange af disse genstande gemt væk eller forsvandt under ild, sne, vand eller stilhed. Et af de mest symbolske tilfælde var Ravrummet, et helt kammer, der betragtes som en af de mest ekstraordinære juveler inden for europæisk håndværk. Bygget mellem 1701 og 1711 af preussiske og danske håndværksmestre, blev det i 1716 foræret af kong Frederik Wilhelm I af Preussen til zar Peter den Store af Rusland som en diplomatisk gestus. Den blev til sidst installeret i Katarina-paladset i Tsarskoje Selo nær Sankt Petersborg, hvor den blev et symbol på kejserlig pragt. Den var dekoreret med udskårne ravplaketter, bladguld og spejle, og dens værdi, selvom den endnu ikke var præcist beregnet i moderne tid, blev betragtet som uberegnelig på grund af dens unikke karakter. Da tyske tropper invaderede Sovjetunionen i 1941, demonterede specialiserede enheder Ravrummet på bare 6 oktradive timer efter ordre fra den tyske hær og transporterede det til Königsberg, nu Kaliningrad. Der blev det udstillet i byens slot. Samtidige beretninger er enige om, at det forblev på plads mindst indtil slutningen af 1943. I august 1944 bombede RAF Königsberg kraftigt, og slottet led betydelig skade. I de første måneder af 1945, da den Røde Hær rykkede ind i Østpreussen,
blev vragrummet angiveligt pakket sammen igen og menes at have været opbevaret i slottets kældre. Derefter forsvandt det. Da sovjetterne erobrede byen i april 1945, fandt de ikke rummet. Det var ikke placeret i nogen beskyttelsesrum, tog eller skjulte opbevaringsfaciliteter. Det blev foreslået, at det kunne være blevet ødelagt af brand eller eksplosioner. Det blev også hævdet, at det blev taget af nazisterne før Tysklands fald og gemt i en mine, et afsidesliggende slot eller en jernbanetunnel. I årtier ledte ekspeditioner efter spor i huler, bunkere og underjordiske opbevaringsfaciliteter i Tyskland og Polen uden afgørende resultater. Løse fragmenter blev fundet, såsom en mosaik i 1997 i en afdød tysk soldats besiddelse, men aldrig hele hallen. Den dag i dag er den stadig forsvundet eller ødelagt, og dens rekonstruktion i Tsarskoye Selo, der officielt åbnede i 2003, var ikke en opdagelse. Det var en genskabelse baseret på fotografier og planer. Sagen om vragrummet gav anledning til en række dokumenterede myter om skatte, der forsvandt under den tyske tilbagetrækning. Der var dog andre skatte, hvis forsvinden ikke blev tilskrevet bombning, men snarere organiseret fortielse. På den anden side af verden, i Filippinerne, blev figuren af den japanske general Tomoyuki Yamashita forbundet med en af de største påståede nedgravede skatte i hele krigen. Yamashita, der havde opnået berømmelse som Malaysias Tiger for sin hurtige erobring af Singapore i 1900 og togfyrer, blev sendt til Filippinerne i 1904 for at forsvare øgruppen mod den amerikanske offensiv. I denne periode begyndte rygter at cirkulere om, at højtstående japanske officerer forbundet med kejserlige kredse og angiveligt koordineret under en operation kendt som Golden Lily, havde transporteret store mængder guld, juveler, statuetter og religiøse genstande plyndret i Malaysia, Singapore, Burma, Indonesien og andre besatte områder i Sydøstasien til Filippinerne. Det blev sagt, at disse skatte var gemt i tunneler, der hastigt blev gravet i bjerge, såsom i Baguio eller i jungleområder på Luzon, før amerikanske styrker genvandt kontrollen. Nogle beretninger hævdede endda, at Yamashita personligt overvågede disse begravelser, eller i det mindste blev holdt ansvarlig for deres eksistens. Da han blev taget til fange i september 1945 af amerikanske tropper og efterfølgende stillet for retten i Manila, blev der ikke officielt fremlagt beviser vedrørende nogen skat under hans kommando. Han blev henrettet ved hængning den 23. februar 1946. Men i senere år begyndte påståede tilståelser fra japanske soldater, kort med symboler, vidnesbyrd fra uofficielle udgravninger og beretninger fra amerikanere, der hævdede at have opdaget noget af skatten og i hemmelighed delt den imellem sig, at dukke op. Ingen storstilet officiel undersøgelse bekræftede den faktiske eksistens af en massiv skattekiste, der historisk set er dokumenteret at tilhøre den japanske stat. Mistanken blev dog styrket af, at store mængder ædelmetaller under krigen faktisk var blevet konfiskeret i Asien af det japanske militær, og der var registreringer af forsendelser til taktiske zoner. Det formodede Yamashita-guld blev aldrig officielt fundet, men den dag i dag fortsætter det med at blive ledt efter af skattejægere, der udforsker bjerge og huler i Filippinerne, overbevist om, at skatten eksisterer, og at dens størrelse overgår alt, hvad der sank eller forsvandt i Europa. Den formodede Yamashita-skat blev til sidst en levende legende, der kombinerede verificerede fakta, såsom japansk plyndring i besatte områder og forsendelse af værdigenstande til logistiske centre, med påstande, der var umulige at bekræfte fuldt ud. Der var historier om tunneler forsejlet med sprængstoffer, krigsfanger henrettet for at eliminere vidner, officerer, der forsvandt med vigtige oplysninger og kodede dokumenter, der stadig cirkulerer på det sorte marked i dag. Private efterforskninger og endda retssager i senere årtier involverede tidligere militærpersonale, lokale politikere og forretningsmænd forbundet med hemmelige eftersøgninger. Ingen massiv skat, der officielt blev anerkendt som Yamashitas guld, blev nogensinde fundet, men små mængder nedgravede værdigenstande blev genvundet på forskellige tidspunkter, nogle sandsynligvis forbundet med japansk krigsplyndring. Det, der var tilbage, ud over eventuelle isolerede fund,
var overbevisningen om, at rigdomme hastigt var blevet skjult i lyset af et forestående nederlag, og at deres præcise placering var gået tabt sammen med de sidste officerer, der kendte detaljerne om dens opholdssted. På den anden side af verden, i de østrigske alper, blev en sø beliggende mellem bjerge skueplads for endnu en endeløs eftersøgning. Toplitzsøen, der ligger i Steiermark og er ca. 100-120 meter dyb, havde været brugt af Kriegsmarine som testområde. Mod slutningen af krigen, som det senere blev dokumenteret, dumpede nazisterne kasser med materialer relateret til hemmelige operationer i den. I 1959 blev store mængder falske britiske pengesedler opdaget på bunden, forbundet med Operation Bernhard, en plan fra Reich om at oversvømme den britiske økonomi med masseproducerede falske pund sterling. Denne bekræftede opdagelse nærede yderligere mistanken om, at kister indeholdende dokumenter, ædle metaller eller andre værdigenstande også var sunket. Søens omgivelser med tætte skove og dybe områder, hvor ilt er knappe, gav den en ufremkommelig og gravhøj atmosfære, der forstærkede ideen om skjulte gemmer. Gennem det 20. århundrede og frem til i dag er der blevet organiseret adskillige ekspeditioner, nogle autoriserede og andre ulovlige, for at finde yderligere beviser. Selvom der blev fundet fragmenter af forfaldne dokumenter og nogle metalkomponenter, blev eksistensen af en stor skat aldrig bekræftet. På trods af dette blev søen fortsat betragtet som rigets flydende kirkegård, et sted, hvor ikke kun materielle ressourcer var skjult, men også fragmenter af hemmelige operationer, der var designet til at være sporløse. Mens nogle skatte blev ledt under jorden eller under vandet, forsvandt andre over grænserne og blev diskret transporteret, før kollapset var fuldstændigt. Kunst konfiskeret af nazisterne blev opbevaret på museer, slotte, miner og tog efter omhyggeligt planlagte ruter. Einsatzstab Reichsleiter Rosenberg, ERR, var et af de agenturer, der var ansvarlige for at konfiskere hele samlinger, især i Frankrig, Belgien, Holland og Polen. Hermann Göring, en af regimets øverste ledere, samlede personligt en samling anslået til over 1300 værker, herunder malerier, skulpturer og europæiske mesterværker. Mange af disse værker blev fundet efter krigen, men andre dukkede aldrig op igen. Blandt de mest symbolske eksempler var det formodede portræt af en ung mand, tilskrevet Raphael, sidst set på Czartoryski-museet i Krakow og derefter flyttet til Wrocław. Efter 1945 blev dets opholdssted fuldstændig ukendt. Malerier af Tizian, Rembrandt og Caravaggio blev også meldt savnet, og deres endelige skæbne blev aldrig fuldt afklaret. Der findes optegnelser over konvojer, der transporterede kunstværker til sikre havne, men disse konvojer nåede enten aldrig deres destination eller blev opfanget, uden at deres indhold nogensinde blev bjerget. Nogle værker blev fundet årtier senere i private palæer eller blandt tidligere embedsmænds ejendomme, men en betydelig del af den konfiskerede europæiske kulturarv er stadig ukendt. Forsvinden af disse kunstneriske skatte havde en mere dybtgående effekt end blot materielt tab. Det repræsenterede en måde at slette kulturel identitet eller bevare symbolsk magt på, selv efter nederlag. Efterfølgende undersøgelser viste, at nogle skjulesteder, som nazisterne brugte, såsom saltminer i Østrig og Tyskland, indeholdt tusindvis af omhyggeligt beskyttede genstande. Men der var også steder, der blev tømt, før de allierede ankom, eller hvis dokumentation blev ødelagt for at forhindre deres genfinding. Denne blanding af systematisk planlægning og i sidste ende kaos betød, at noget af byttet forblev spredt eller begravet på ukendte steder. Nogle historikere argumenterede for, at visse genstande muligvis var blevet ødelagt for at forhindre deres genfinding, mens andre mente, at de forblev skjult af frygt for juridiske krav, eller fordi de var blevet erhvervet på det sorte marked efter krigen. Ved krigens afslutning viste de sejrende hære interesse i at genvinde det stjålne, men der var også en selektiv tilegnelse af alt med strategisk, videnskabelig eller økonomisk værdi. Genfindelsen af kunst blev et kapløb med tiden mellem besættere og tidligere plyndrere. Der var dog genstande, der aldrig blev deklareret i officielle optegnelser, og derfor forblev uden for enhver formel eftersøgning. Mysteriet om de forsvundne skatte fra 2. verdenskrig var således ikke begrænset til en specifik sag, men blev et tilbagevendende fænomen i forskellige lande og konfliktområder.
Fra et ravrum, der var blevet et kejserligt symbol, til kister nedsænket i alpine søer eller stillehavsbjerge, til klassiske malerier, der måske stadig hængte på en privat væg, efterlod hver forsvinden ikke kun mistanken om et uopretteligt tab, men også en foruroligende sikkerhed. I det endelige kaos i et kollapsende imperium lå værdien af en genstand ikke altid i at besidde den, men i at skjule den så dybt, at ingen andre kunne gøre krav på den. Umulige våben og forbudte projekter. Da krigen endegyldigt vendte til fordel for de allierede, besluttede nogle nazistiske ledere, at det eneste håb lå i en teknologisk revolution, der kunne ændre konfliktens forløb i sidste øjeblik. Inden for regimet talte man om Wunderwaffe, mirakelvåben, som om den materielle og logistiske indsats kunne erstattes af en videnskabelig opdagelse, der kunne fungere som et afgørende genfærd. Propagandaministeriet insisterede på, at der snart ville dukke en anordning op, der kunne ødelægge hele byer med et enkelt skud, skyde hele eskadriller ned eller muliggøre flyvninger så hurtigt, at ingen radar kunne opdage dem. Mange af disse løfter kom aldrig længere end tegnebrættet, men nogle nåede prototypestadiet, andre oplevede faktisk kamp, og nogle få nærede myter så vedholdende, at de overlevede ud over rigets nederlag. En af de mest gådefulde historier centrerede sig om en påstået artefakt, kaldet Die Glocke, klokken. Ifølge vidnesbyrd indsamlet årtier senere, især efter år 2000 af forfattere som Igor Witkowski, blev projektet angiveligt udviklet under SS-kontrol på faciliteter beliggende nær den daværende tyske by Breslau, nu Wrocław, Polen, eller nær en mine i regionen kendt som Aulmoor-kompleks. En anordning formet som en metallisk klokke, cirka 2 meter høj, blev beskrevet som havende negative biologiske virkninger på levende væsener, når den aktiveredes, i stand til at dræbe planter og dyr i nærheden. En armeret betonindkapsling var angiveligt nødvendig for at indeholde den udsendte stråling eller energi. Det blev også hævdet, at denne anordning var forbundet med forskning i tyngdekraft, alternativ energi eller endda tidsrejser, selvom ingen officiel kilde har bekræftet dette. Sandheden er, at nazisterne udførte avanceret forskning inden for områder som jetfremdrift, raketvåben og atomfysik, og SS havde hemmelige projekter under Heinrich Himmlers kommando for at udnytte enhver teknologisk fordel. Figuren Die Glocke opstod derefter som en sammensmeltning af senere rygter, ødelagte arkiver og den sikkerhed, at der havde fundet forskning sted, men at den aldrig var fuldt dokumenteret før krigens afslutning. Da de tyske styrker trak sig tilbage, forsvandt faciliteter, og kritisk information blev evakueret, hvilket gav plads til muligheder, der aldrig kunne bevises, men som heller ikke kunne modbevises fuldstændigt, på grund af ødelæggelsen af arkiver og den kaotiske afslutning i regionen. I modsætning til Bell, hvis eksistens aldrig blev bekræftet med fysiske beviser, var der et reelt våben, der blev udviklet, fremstillet og brugt. Messerschmitt Me-262 jetjager. Det var den første operative jetjager i historien, drevet af Jumo 004-motorer, der kunne nå hastigheder på over 800 km i timen, hvilket langt overgik de hurtigste allierede jagerfly. Dens udvikling var begyndt i 1939, og de første jetdrevne flyvninger fandt sted i 1942. Teknisk set var den klar til masseproduktion længe før den gik i kamp. Hitler selv insisterede dog på, at den primært skulle fungere som en hurtig bombefly, hvilket forsinkede dens idriftsættelse og omdirigerede den tekniske indsats mod en version, der aldrig viste sig så effektiv som forventet. Da Me-200 og 2 Okträs blev indsat i kamp i 1944, var de allieredes luftmagt allerede overvældende. Piloter fra enheder som Jagdgeschwader 7 formåede at skyde et betydeligt antal fjendtlige bombefly ned. Men antallet var ikke nok til at ændre krigens forløb. Produktionen blev konstant hæmmet af de allieredes bombeangreb på fabrikker, mangel på materialer som krom og nikkel, der var nødvendige til motorerne, og mangel på erfarne piloter, der var i stand til at tilpasse sig et fly med en så anderledes præstationsprofil. Mange fly gik tabt under landinger på grund af mekaniske fejl eller chikane fra allierede jagerfly, mens de steg langsomt efter start. Tyske kommandører anerkendte endda, at hvis Me-200 og 2 Okträs var blevet introduceret et år tidligere i tilstrækkeligt antal og brugt fra starten som en interceptor, kunne den have hæmmet bombekampagnerne over Tyskland alvorligt.
fejlbehæftede strategiske beslutninger, politisk pres fra føreren på ingeniørerne og mangel på ressourcer forvandlede imidlertid en potentiel revolutionær fordel til en spildt mulighed. Blandingen af banebrydende videnskab og desperat hastværk betød, at mange nazistiske projekter opererede i et sløret rum mellem det mulige og det illusoriske. For nogle ledere var det blotte løfte om et nyt våben nok til at styrke deres egen moral og indgyde frygt hos fjenden. Det var i dette klima, at mærkelige rapporter dukkede op om lys, der ledsagede fly under natflyvninger. Det var i denne sidste fase af konflikten, at piloter begyndte at rapportere adskillige observationer af lysende objekter under natmissioner. Disse objekter syntes at ledsage eller følge fly uden at udvise nogen konventionel adfærd. Disse observationer blev uformelt kendt som Foo Fighters, et udtryk, der blev populariseret af amerikanske piloter fra slutningen af 1900 og 44 og fremefter. Operationelle rapporter beskrev lyse kugler, nogle gange orange eller hvide, der bevægede sig med høj hastighed og tilsyneladende var i stand til at følge allierede jagerfly og endda positionere sig foran dem uden at forårsage direkte skade. Piloter fra britiske og amerikanske eskadriller hævdede at have set disse lys over Tyskland, Frankrig og Stillehavet. Interessant nok indikerede nogle vidnesbyrd indsamlet efter krigen, at tyskerne også havde rapporteret lignende fænomener og mistænkte, at de var allierede våben. Selvom det aldrig blev bevist, at de var nazistiske artefakter, blev det bekræftet, at tyskerne udviklede projekter, der involverede eksplosive droner og fjernstyrede antiluftskytssystemer. Den dag i dag er der ingen afgørende beviser, der forbinder Foo Fighters med nogen specifik teknologi produceret under krigen, hvilket har fået nogle historikere til at forklare dem som optiske illusioner, elektriske udladninger i luften eller psykologiske reaktioner på at bekæmpe stress. Alligevel har deres optræden i militærrapporter fra begge sider næret mystikken omkring luftkrigsførelsen. Mens der opstod spørgsmål i himlen, som ingen kunne besvare klart, var der mere grundigt dokumenteret videnskabelig forskning i gang under jorden, hvor noget havde til formål at finde et definitivt våben, atombomben. Det tyske regime havde indledt sit atomprogram i 1939 under ledelse af videnskabsmænd som Werner Heisenberg, Otto Hahn og Kurt Diebner i det, der blev kendt som projekt Uranverein, Uranklubben. Otto Hahn havde opnået nuklear fission af uran i 1938, hvilket lagde det teoretiske grundlag for udviklingen af en bombe, men det tyske program manglede prioriterede investeringer, strategisk koordinering og materielle ressourcer, der kunne sammenlignes med dem, som USA mobiliserede i Manhattan-projektet fra 1900 og Tugfyr og fremefter. Tyske laboratorier gjorde fremskridt med designet af en eksperimentel reaktor, selvom forsøg på faciliteter som Haigerloch aldrig formåede at producere en selvbærende reaktion. Forskningen fokuserede mere på den potentielle anvendelse af uran som energikilde end som et umiddelbart brugbart våben. Nogle historikere fastholdt, at Heisenberg ikke korrekt beregnede den kritiske masse, der var nødvendig for en atomeksplosion, mens andre argumenterede for, at han bevidst bremsede projektet for at undgå at udstyre regimet med masseødelæggelsesvåben. Uanset hvad sandheden er det klart, at da de allierede tilfangetog førende tyske videnskabsmænd i 1945 og optog deres samtaler i indespærringen i Farm Hall i England, udtrykte de overraskelse, da de fik kendskab til ødelæggelsen af Hiroshima, hvilket afslørede, at Tyskland ikke havde nået et avanceret stadie inden for atomudvikling. Drømmen om et absolut våben under rigets kontrol var blevet overhalet af de allieredes industri og organisation. Et andet projekt blev dog udført, dog ikke i Tyskland, men i Asien. Og dets omfang var ikke teknologisk, men biologisk og brutalt. I Manchuriet, under japansk besættelse siden 1931, var en hemmelig enhed i den kejserlige hær kendt som Enhed 731, ledet af general Shiro Ishii, blevet etableret. Dens hovedbase, beliggende nær Harbin, fungerede som et bakteriologisk forskningscenter, hvor biologiske våben blev testet på levende mennesker, primært kinesiske, sovjetiske og koreanske fanger. Ofrene blev bevidst inficeret med sygdomme som byltepest, miltbrand, kolera og tyfus for at studere virkningerne af smitte, symptomudviklingen og dødeligheden.
vivisektioner uden bedøvelse, amputationer for at undersøge koldbrand og udsættelse for ekstrem kulde for at observere virkningerne af frysning på menneskeligt væv blev også udført. Det anslås, at tusindvis af mennesker døde i disse eksperimenter. Ved krigens afslutning i 1945 ødelagde enheden mange af sine faciliteter for at skjule beviser, men det menes, at mange af de indsamlede videnskabelige data ikke blev elimineret. Det mest foruroligende var, at højtstående amerikanske embedsmænd efter det japanske nederlag angiveligt forhandlede med Shiro Ishii og andre videnskabsmænd fra enhed 731 om deres juridiske immunitet til gengæld for de data, der blev opnået i deres eksperimenter. Dette gjorde det muligt for flere af disse læger ikke blot at undgå at blive stillet for retten som krigsforbrydere, men også at fortsætte deres karriere i japanske institutioner eller stille og roligt samarbejde med vestlig forskning. I modsætning til de mere mytologiserede tyske projekter, såsom Die Glocke, var enhed 731 en dokumenteret, forsætlig og operationel rædsel, der satte menneskelig lidelse i tjeneste for en desperat søgen efter militær overlegenhed. Midt i teknologier, der aldrig fungerede, prototyper, der aldrig spredte sig, uforklarlige fænomener og videnskaber, der krydsede grænserne for menneskelig forståelse, satsede det tredje rige og dets allierede således på projekter, der havde til formål at redde det uredbare. Nogle blev registreret som fremskridt, der ville påvirke luftfart eller efterfølgende teknologi. Andre blev legender, der måske aldrig ville blive verificeret. Nogle forblev skjult bag bjerge eller ruiner, og atter andre skrev i bloddata, som intet laboratorium burde have anset for værdifulde. Håbet om en umulig sejr klæbede til disse projekter som en sidste udvej, men krigens afslutning viste, at der ikke var noget mirakelvåben, der kunne vende virkeligheden om. Det, der var tilbage, var en tvetydig arv, hvor videnskaben blev en scene for tro, frygt, vanvid og kriminalitet. Spioner, dobbeltagenter og usynlige forrædere. Krigens afslutning havde ikke bragt havet til ro. Langt ifra den havde gjort det tættere, som om hver bølge rummede en hemmelighed, som ingen ønskede at høre højt. På overfladen, hvide flag og overgivelsesmeddelelser. Under vandet, stønnende stål, trætte motorer og besætninger, der stirrede mod en horisont, hvor der ikke længere var et hjemland. I disse omgivelser fortsatte de tyske ubåde med at sejle i ugevis som spøgelser. Deres ordre gik i opløsning lige så hurtigt som riget. Nogle sank og overholdt ordren om ikke at overgive sig. Andre valgte en usandsynlig havn på den sydlige halvkugle. Således begyndte historien, der fyldte Sydamerikas Atlanterhavskyst med rygter. Ankomsten af U-530 og U-977 til Argentina, længe efter krigen officielt var slut. U-530 under kommando af oberløjtnant Sur Otto Wermuth var sat sejl mod skumringen af et imperium, der ikke længere eksisterede. Den 10. juli 1945 dukkede den uventet op i Mar del Plata. Den ankom uden sin dækskanon, den var blevet smidt over bord, og uden sine skibspapirer, som besætningen indrømmede at have ødelagt. Overgivelsen var øjeblikkelig, næsten lydløs, som om skibet var dukket op til overfladen, kun for at indrømme, at det ikke længere havde nogen at tjene. Argentinske myndigheder tog varetægt. Amerikanerne afhørte dets mænd med en interesse, der blandede militære og politiske overvejelser. Afhøringen fokuserede på et punkt, som ingen ønskede at adressere fuldt ud. Om skibet havde transporteret højtstående personer eller nogen usædvanlig last før overgivelsen. Sømændene benægtede enhver sådan passage. Rygter gjorde resten. Der var rygter om hemmelige landgange på afsidesliggende strande og pustlige både, der forsvandt i de tidlige timer. Læderkufferter fyldt med dokumenter og tunge metalstænger. Den eneste sikkerhed var datoen og havnen 10. juli, Mar del Plata, en ubåd, der erklærede sig uden mission og uden papirer. En måned senere, den 17. august 1945, ankom U-977 under kommando af oberløjtnant Sur Heinz Schäfer til den samme base. Det kronologiske og geografiske sammentræf forvandlede begivenheden til en legende. Schäfer erklærede, at han havde været forblevet nedsænket med en snorkel i ekstraordinær lang tid under sin rejse til Sydatlanten.
og at beslutningen om at sætte kursen mod Argentina stammede fra et ønske om at undgå øjeblikkelig tilfangetagelse i Europa og overgive sig langt fra kaoset. Endnu en gang opstod der forhør og mistanker. Havde de transporteret folk? Havde de leveret noget til søs? Havde der været et hemmeligt ophold? Ingen officiel undersøgelse beviste, at disse fartøjer medbragte højt profilerede personer eller ekstraordinær last. Men datorerne forblev forankret med en for uroligende præcision. 2 ubåde afsluttede deres rejser, en den 10. juli og den anden den 17. august, begge i Mar del Plata, uger efter, at verden allerede var gået ind i sin egen æra af transformation. Hvis havet kunne holde på hemmeligheder, blev den argentinske kyst en mur, hvor disse hemmeligheder prallede afsted i årtier. De 2 hændelser havde en øjeblikkelig effekt. De gav næring til historier om flugtruter. Der var snak om rottelinjer, der krydsede Middelhavshavne, om pas, der skiftede navne på små stationer, om præster, der hjalp med at skjule folk, om italienske, spanske, svenske eller argentinske skibe, der vendte det blinde øje til. Og oven i dette kort tilføjede ubådene et lag af uro. En ubåd behøvede ikke et konsulats eller en grænsevagts medvirken. Den kunne sejle lydløst i ugevis, komme til overfladen om natten, sætte en båd af og forsvinde igen. Det var, hvad folk forestillede sig, når de så fotografierne af de grå skrog fra kajen, at de var kommet for at sætte noget eller nogen af. Wermuth og Schäfer insisterede på, at de ikke var det. Der var ingen beviser for det modsatte. Havet forblev endnu engang tavst. I mellemtiden, i det fjerne nord, hængte endnu en fortælling om stål og skygger ud, denne gang med et målbart og forfærdeligt indhold. U-804 Octras var sat sejl på en mission, der bar sit eget navn. Operation Cæsar. Dens destination var Japan. Den fragtede blandt andet en last kviksølv i stålflasker, snesevis af tons, angiveligt bestemt til den japanske krigsindustri. Det er også blevet nævnt, at den medbragte tekniske komponenter og dokumentation. Den 9. februar 1945, ud for øen Fedje på den norske kyst, gjorde den britiske ubåd HMS Ventura under kommando af løjtnant James Jimmy Launders. Noget, der aldrig var opnået før. Den sænkede en fjendtlig ubåd, mens begge var under vand. Den beregnede affyringsløsningen i 3 dimensioner, affyrede en række torpedoer og lyttede til eksplosionerne under et hav, der et øjeblik holdt vejret. U-804 Octras brækkede i 2 og tog sin last med sig. Årtier senere blev vraget fundet. Myndighederne diskuterede, om det var muligt at udvinde kviksølvet, eller om det ville være klogere at indkapsle stedet for at forhindre forurening. Det var en historie, hvor undervandsjagtteknikker og en skyggefuld last for evigt var fanget i det kolde vand ud for Norge. Der var ingen vellykket flugt, ingen sydamerikanske havne, ingen nye pas. Der var død metal og et spørgsmål: hvor meget af den teknologiske udveksling mellem Tyskland og Japan var overhovedet lykkedes at komme i gang. Ideen om ruter sydpå var ikke begrænset til Sydamerika. Den vendte også længere mod syd, mod et hvidt territorium, hvor geografien i sig selv syntes at tilbyde en vis skjulested. Før krigen i 1908 Octradeu til 1909 Octradeu havde Tyskland sendt en ekspedition til den del af Antarktis, der dengang hed Dronning Maud Land. Skibet fik navnet Schwabenland og medbragte katapultudstyrede fly, der fotograferede store områder. Kort blev tegnet, markører blev nedkastet, og den udforskede region blev døbt et navn, der senere skulle blive et arnested for konspirationsteoretikere, Neuschwabenland. Denne ekspedition fandt sted før konfliktens udbrud og etablerede ingen permanente baser. Sagen forblev dog åben for fantasien, da det land, der havde fotograferet isen, senere besluttede at kæmpe mod halvdelen af verden. Med nederlaget fik det hvide syd en opmærksomhed, der fokuserede mindre på sne og mere på rygter. Det blev sagt, at der fandtes en base 211 der, at tyske ubåde havde leveret udstyr, dokumenter, måske endda mennesker. Det blev sagt, at huler i klippen og tunneler under isen kunne skjule stål og hemmeligheder. Intet af dette blev bevist. Hvad der var sikkert og dokumenteret, var noget helt andet. Mellem 1946 og 1947 sendte USA en stor flådeekspedition, Operation High Jump, under kommando af kontreadmiral Richard E. Byrd.
Den var en del af Task Force 8 Octres med omkring 13 skibe og tusindvis af mand. Dens erklærede mål omfattede træning i ekstremt klima, test af udstyr, kortlægning fra luften og logistisk etablering. Der var tab af fly på grund af ulykker og barske forhold. Gruppen afsluttede sine operationer i slutningen af den australske sommer. Som tiden gik, blev disse simple fakta fordrejet af andre, at missionen havde været en hemmelig kampkampagne, at der havde været sammenstød, at tilbagetrækningen skyldtes en unavngiven fjende. Antarktis, med sin evne til at fryse spor, tilbød et perfekt landskab til at forveksle manglen på beviser med mysterium. Den fælles tråd gennem hele dette spektrum, sene ankomster i Sydatlanten, afbrudte missioner til Japan, iskort før krigen og efterfølgende storstilede flådeindsættelser, var et ord, der ikke optræder nogen steder i nogen officiel rapport, men som alligevel definerer dette kapitel med præcision. Flugt. Flugt fra retfærdigheden, flugt fra erindringen, flugt fra selve overgivelsen. Enhver ubåd, der fortsatte med at sejle efter maj 1945, bar en gæld til tiden. Sejlers handlede ikke længere om at adlyde admiralitetets ordre. Det handlede om at forhandle med historien om den slags ende, man var villig til at acceptere. At synke på åbent hav og ødelægge beviser, at dukke op i en fjern havn for at undgå øjeblikkelig fængsling eller at forsøge en endelig overgivelse, der ville krydse kontinenter og oceaner for at nå en allieret, hvis skæbne også var under opsejling. På det skakbræt traf U-500 og Tredive og U-977 et valg. U-800 og 64 kunne ikke træffe noget. Den ene var ætset ind i den argentinske dok med en præcis dato. Den anden hviler i giftig stilhed over for Norge med en anden dato registreret af en sonar. Efterkrigstiden oplevede en udbredelse af diskrete ruter, der ikke havde meget at gøre med uniformerede konvojer. Der var handelsskibe med tvivlsomme papirer, kaptajner, der ikke stillede spørgsmål, og kasser, der blev flyttet fra et lastrum til et andet på det åbne hav. Nogle gange var ikke engang det nødvendigt. En havn, der ikke lagde særlig meget mærke til nogens logbog, var nok. I den verden var en ubåd både mere og mindre end et skib. Mere fordi den kunne nærme sig uopdaget. Mindre fordi den medbragte alt for tunge fantomer ombord. Argentina, Chile, Uruguay, Brasilien. Alle disse navne gav genlyd i rapport efter rapport. Ikke på grund af det, der blev bevist, men på grund af det, der ikke helt kunne udelukkes. Sådan fungerer visse mysterier. De tilføjer ikke fakta, de trækker sandheder fra. Havet, som ikke arkiverer, bevarede detaljerne. Kronologierne er i det væsentlige klare. 10. juli og 17. august 1945 i Mar del Plata. 9. februar 1945 ud for Fedje. 1908 og Tredive til 1993 under den tyske polarekspedition. 1946 til 1994 under den amerikanske Antarktis-operation. På disse fikspunkter er der tegnet et større kort med stiplede linjer. Mulige landgange, påståede laster, navne, der nogle gange dukkede op årtier senere på en anden kyst. Der var undersøgelser, der var bøger, der var benægtelser. Men de hjelme, der engang skar gennem sort vand, afslørede ikke alt, hvad de vidste. Stål, når det ruster, lærer også at tie stille. I sidste ende afslørede ubådene og deres flugtruter mindre om teknologi end om vilje, lysten til at vælge, hvordan tingene skulle afsluttes, impulsen til at undgå at blive fanget, til at undgå at tilstå, til at undgå at efterlade en lukket fil, der kunne læses i retten. I den henseende var havet mere end et fysisk medium, det var et alibi. 2 ankomster i den samme havn, en måned fra hinanden, var nok til at antænde et spørgsmål, der selv i dag trodser endegyldige svar. En synkende unik i ubådshistorien etablerede den nøjagtige kirkegård for en overførsel, der aldrig fandt sted. En polarekspedition før krigen og en anden efter opretholdt, sent, mistanken om, at de fjerneste afkroge af kortet kunne være mere end blot landskaber. Mellem disse datoer og disse farvande hængte følelsen ved af, at krigen ikke sluttede i maj 1945, men fortsatte med at glide lydløst ned under overfladen. Og at så længe der er kyster, hvor et gråt skrog kan dukke op uanmeldt, vil der altid være dem, der er villige til at tro, at nogen stadig venter på at gå i land.
Kampe, hvor noget ikke hænger sammen. Frontlinjerne havde altid været et sted, hvor kort syntes at fortælle sandheden, men selve terrænet modsagde den. Slag blev registreret med præcise datoer, divisionsnavne og tabstal, men nogle træfninger efterlod noget uafklaret. Ikke fordi det var ukendt, hvem der vandt eller tabte, men fordi selve terrænet syntes at have opslugt en del af historien. Der var steder, hvor de døde mistede deres navne, hvor ordre manglede logisk forklaring, og hvor overlevende vendte tilbage ud af stand til at forklare, hvorfor de havde været der. Disse var slag udkæmpet for mål, der blev irrelevante, selv før de sluttede, hvor den officielle strategi ikke stemte overens med følelserne hos de soldater, der døde uden at forstå hvorfor. Stalingrad var krigens første sorte hul, der efterlod ubesvarede spørgsmål efter nederlaget. Byen var blevet forvandlet til et urbant helvede mellem august 1942 og februar 1993. Da den tyske 6. armé blev omringet i den såkaldte Kessel efter Operation Uranus, som sovjetterne iværksatte i november, begyndte en 2 måneder lang prøvelse. Friedrich Paulus modtog Hitlers ordre om ikke at overgive sig, og mere end 250.000 mand blev fanget uden nogen reel mulighed for at flygte. Da resterne af hæren overgav sig mellem 31. januar og 2. februar 1943, blev det anslået, at omkring 91.000 tyske soldater blev taget til fange, hvoraf kun omkring 5.000 ville vende tilbage til Tyskland år senere. Men tallene stemte ikke helt overens. Det blev anslået, at mange tusinde flere var kommet ind i Kessel, end der officielt var registreret som døde eller fanger. Der var rapporter om så mange som 4.000 til 50.000 savnede mænd, hvis skæbner aldrig blev klart dokumenteret. Nogle døde under murbrokker uden at blive talt, andre blev henrettet af deres egne kommandører for forsøg på desertering eller plyndring, og andre kunne ikke længere identificeres blandt de midlertidige grave, der var gravet under is og granatsplinter. Senere vidnesbyrd viste, at hele mindre enheder aldrig blev inkluderet i de endelige rapporter. Historien beretter, at den 6. armé var blevet ødelagt. Men der var mænd, der ikke døde i Stalingrad. De døde i et unavngivet område i byen, i sammenstyrtede kældre, i ukontrollerede gader, i sønderbombede underjordiske hospitaler, i positioner, der var blevet uidentificerbare, da kort blev upålidelige. For mange af deres slægtninge var deres sidst kendte placering ikke en skyttegrav eller et kvarter. De var simpelthen savnet på Østfronten. År senere, mod vest, slugte endnu en skov tusindvis af liv uden en sammenhængende strategisk begrundelse. Mellem september 1944 og februar 1945 kæmpede den amerikanske hær mod tyske styrker i Hürtgenskoven nær den belgisk-tyske grænse. Det erklærede mål var at sikre en flanke, før de rykkede frem mod Ruhrdæmningen og dermed forhindre en tysk-induceret oversvømmelse. Men kampen trak ud i næsten 80 dage under helvedesagtige forhold. Træer reduceret til granatsplinter af artilleri, konstant tog, antitankminer, improviserede minefelter og baghold blandt mørke fyrretræer. Det stejle, fugtige og tætte terræn ophævede de amerikanske fordele inden for panser og artilleri. Resultatet var brutal nedslidning uden betydelig fremrykning. Det anslås, at de allierede styrker led mellem 23.000 og 50.000 tab, mens tyskerne mistede omkring 28.000 mand. I sidste ende havde det erobrede territorium ingen afgørende indflydelse, og slaget blev af mange veteraner betragtet som en taktisk fejltagelse, forlænget af stolthed og kommandørernes nægtelse af at indrømme, at liv blev ofret på et sted uden proportionel strategisk betydning. Efter krigen vedblev spørgsmålet, hvorfor blev skoven ikke omgået? Hvorfor insistere på direkte at angribe et sted, der tilbød forsvareren enhver fordel? Hürtgen blev et symbol på et slag, der aldrig burde have været udkæmpet under de forhold, det var under. Længere sydpå på Balkan blev et forbjerg kaldet Hill 731 på grænsen mellem Albanien og Grækenland et så intenst slagteri, at terrænet bogstaveligt talt ændrede form. Mellem 9. og 24. marts 1941, under den græsk-italienske kampagne, forsøgte italienske styrker at erobre denne strategiske position nær Kalamas-floden. Den udmattede, men beslutsomme græske hær forsvarede den ubarmhjertigt.
Italienske angreb blev gentaget op til 14 gange på en enkelt dag. Artilleribeskydningen var så intens, tusindvis af granater dagligt, at bakken, der oprindeligt var omkring 731 meter høj, mistede en del af sin højde på grund af erosion, forårsaget af eksplosioner og kratere. Lig, mudder og klippefragmenter blandede sig til en uigenkendelig masse. De italienske tab var enorme. Det anslås, at nogle divisioner mistede op til 4% af deres mænd i disse dage. Stillingen overlevede kun som et symbol på den hellenske modstand, men slaget var præget af et spørgsmål uden et klart svar. Hvorfor fortsatte de med at angribe et så velforsvaret punkt frontalt for at opnå minimal taktisk kontrol? 3 slag. 3 forskellige terrænger. En samme følelse. Kampene gik hinsides al fornuft. Blod blev udgydt til ufattelighed. Og landskabet gav ingen forklaring. Monte Cassino var et andet sted, hvor historien er indhyllet i tvivl. Om ødelæggelsen af benediktinerklosteret, grundlagt i det 6. århundrede, var en militær nødvendighed eller en uoprettelig fejltagelse. Under den italienske kampagne lå klosteret på toppen af en bakke med udsigt over Liridalen og udgjorde en del af Gustavlinjen, det vigtigste tyske forsvar for at forsinke de allieredes fremrykning mod Rom. General Kesselrings tropper havde befæstet de omkringliggende højder, men allierede rapporter hævdede, at tyskerne brugte klosterets indre som observationspost og forsvarsposition. Den 15. februar 1944 blev mere end 1400 tons bomber kastet over komplekset, hvilket reducerede det til ruiner. Efterfølgende undersøgelser og vidneudsagn bekræftede dog, at de tyske forsvarere ikke havde besat klosteret før bombardementet. Først efter dets ødelæggelse omdannede faldskærmstropper fra 1. faldskærmjægerdivision det til en fæstning midt i ruinerne. Slaget rasede over 4 separate offensiver og kostede de allierede over 55.000 tab. Tyskland mistede ca. 20.000. Da det endelig sluttede, blev Rom erobret, men mange overlevende soldater forstod aldrig, om målet havde retfærdiggjort ødelæggelsen. Klosteret faldt, men spørgsmålet forblev. Et år tidligere, i Nordafrika, havde et andet terræn afsløret kommandoens skrøbelighed og den taktiske forvirring, Kasserine-passet i Tunesien. Mellem 19. og 25. februar 1943 stødte uerfarne amerikanske styrker sammen med Rommels Afrikakorps. Det var deres første store landslag i det europæiske teatre. Det smalle terræn i bjergpassene favoriserede tyskerne, som angreb med koordinerede manøvrer af kampvogne og mobilt artilleri. Amerikanske enheder faldt tilbage i uorden. Kommunikationen svigtede, og nogle kommandører var ude af stand til at reagere tydeligt. Det blev anslået, at amerikanerne led omkring 10.000 tab, inklusive dræbte, sårede og tilfangetagne. Selvom det lykkedes dem at omgruppere sig og stoppe den tyske fremrykning, var den psykologiske byrde stor. Efter slaget opstod der spørgsmål om, hvorfor styrken var blevet spredt over flere dårligt koordinerede positioner, og hvorfor nogle officerer ikke havde reageret i tide. Der blev lært taktiske erfaringer, som senere ville blive anvendt i Normandiet, men slaget blev markeret som et eksempel på forvirring og fejltagelser, der kunne have været undgået. Ikke mindre kontroversiel var Operation Market Garden, der blev iværksat i september 1944 i Holland. Den blev designet af den britiske feltmarskal Bernard Montgomery og havde til formål at erobre en række broer i Arnhem, Nijmegen og Eindhoven gennem den hidtil største luftbårne indsættelse med det formål at krydse Rhinen og åbne en hurtig rute ind i Tyskland. De allieredes efterretningstjenester havde imidlertid indikeret, at tyske pansrede enheder, såsom 9. og 10. SS Panzerdivision, lå stille nær Arnhem. Trods disse rapporter fortsatte operationen. De britiske faldskærmstropper fra 1. luftbårne division holdt stand i 9 dage omringet og uden tilstrækkelige forstærkninger. Af de 10.600 mand, der var indsat for at erobre Arnhembroen, lykkedes det kun omkring 2.400 at vende tilbage til de allieredes linjer. Operationen blev erklæret en fiasko, opsummeret med udtrykket en bro for langt. Det tilbageværende spørgsmål var, om fjenden bevidst blev undervurderet, eller om ønsket om en hurtig sejr overskyggede den taktiske dømmekraft.
Mange overlevende følte, at de blev sendt på en mission uden nogen realistisk chance for succes. På Østfronten var der et slag, der næsten ikke blev nævnt i årevis, som om selve minderne var for ubehagelige til at passe ind i en heroisk fortælling. Mellem januar 1952 og marts 1953 i Arshev-fremspringet nordvest for Moskva iværksatte den Røde Hær adskillige offensiver for at fordrive de tyske styrker fra Heeresgruppe Mitte. Slaget var brutalt og præget af frontalangreb på tværs af sumpet terræn, ekstreme temperaturer og konstant artilleriild. Resultatet var massiv nedslidning uden en afgørende sejr i de indledende forsøg. De sovjetiske tab blev anslået til mellem 500.000 og 1 million mand, afhængigt af kilden. De tyske tab var omkring 300.000. Slaget var så blodigt og langtrukkent, at sovjetterne selv kaldte det Rchev-slagteriet. I årevis nedtonede officielle beretninger det for ikke at plette fortællingen om strategiske sejre efter Moskva. Mange soldater forsvandt uden begravelse eller dokumentation. Først i det 21. århundrede er mindet om denne glemte front begyndt at blive genoprettet. Hvert af disse steder efterlod noget, der ikke passede ind i de officielle rapporter. I Stalingrad vidste man aldrig, hvor alle de døde befandt sig. I Hürtgen forklarede ingen, hvorfor der havde været så stor en insisteren på slaget. På bakke 700 og i Novgorodiv blev de menneskelige omkostninger ved en bakke, der ikke længere eksisterede, ignoreret. Ved Monte Cassino blev et kloster jævnet med jorden baseret på en fejlagtig mistanke. Ved Kasserine var et midlertidigt forsvar næsten ved at kollapse. I Arnhem blev mænd sendt afsted for at holde en bro oppe, der ikke kunne sikres. Ved Rchev blev der udkæmpet et æreløst slag på en slette, der senere næsten blev slettet fra den officielle hukommelse. Krigen var også en domstol for landet, og mange af disse steder nægter landet stadig at acceptere dommen. Våben og teknologier tabt på slagmarkerne. I Stillehavets jungle fandt en af de mest brutale former for tidsforvrængning sted. Slaget ved Peleliu, der begyndte i september 1944, blev beskrevet af amerikanske marinesoldater fra 1. Marinekorps som et sted, hvor minutter strakte sig til timer, og dage syntes ikke at have nogen begyndelse eller slutning. Den ekstreme varme, den uudholdelige fugtighed og krydsild fra skjulte bunkere skabte en psykologisk tilstand, hvor tiden syntes at fragmentere. Flere marinesoldater udtalte i senere medicinske rapporter, at de under de mest intense kampe mistede al oversigt over, hvor længe de havde kæmpet. En af dem fortalte, det føltes som om vi kæmpede i timevis uden at bevæge os en tomme, som om vi var limet til klippen. Først da natten faldt på, indså jeg, at det bare havde været en eftermiddag. Ved Monte Cassino i februar 1944 rapporterede polske og britiske soldater, at de følte, at nogle dage syntes at gentage sig. En løjtnant i det polske andet korps skrev i sin notesbog, at der var øjeblikke, hvor han havde indtryk af at høre de samme skud igen, som om ekkoerne ikke svarede til kampens faktiske rytme. Der var ingen målbare overnaturlige fænomener, men der var enighed. Under visse ekstreme forhold var den kollektive opfattelse af tid begyndt at briste. I skovene på Vestfronten, især under Hürtgen-konflikten, dukkede der beretninger op, der ikke så meget handlede om, hvad der blev set, men om, hvad der blev hørt. Det fugtige, nåletræsbevoksede terræn forvrængede lyden af artilleriild og genererede ekkoer, der syntes at stamme fra retninger modsat skuddenes faktiske bane. Men der var også vidnesbyrd fra amerikanske soldater, der hævdede at have hørt fodtrin bag sig, selvom der ikke var nogen fjende i nærheden. En veteran fra 28. Infanteridivision fortalte, at han en nat i november 1944, da hans deling var ved at falde tilbage i træerne, tydeligt hørte synkroniserede fodtrin et par meter bag formationen. Han beordrede dem til at stoppe for at kontrollere, om nogle tyskere fulgte efter dem, men lyden stoppede øjeblikkeligt. Da de genoptog marcheringen, vendte fodtrinene tilbage. Delingen stoppede igen, men der blev aldrig fundet noget. Soldaten udtalte, at fodtrinene lød, som om nogen gik ved siden af dem. Ikke løb, ikke angreb, bare holdt dem med selskab. Hændelsen blev registreret i en lægerapport om kampstress som et eksempel på auditiv overfølsomhed under udmattelsesforhold. Men nogle veteraner insisterede,
selv år senere, på, at de havde hørt det med fuld bevidsthed. Der var også beretninger om tilstedeværelser, der blev opfattet indirekte, ikke gennem direkte syn, men gennem en kollektiv følelse. I Narva, i løbet af vinteren 1944, hævdede Wehrmachtssoldater, der var indsat i defensive positioner, at de følte nogen på den anden side af skyttegravene, selv før sovjetterne havde indledt deres angreb. Nogle sagde, at luften blev tung før angrebet, som om fjenden allerede var iblandt dem. En tysk sergent skrev i et brev, der blev beslaglagt af sovjetterne efter hans tilfangetagelse: "Jeg forstår ikke, men nogle nætter føler jeg, at der er nogen bag mig, selv når jeg er alene på min post. Det er ikke frygt. Det er som om jeg ved, at der er nogen, der trækker vejret stille." Disse indtryk blev senere af militærpsykologer tilskrevet tilstande af øget overvågenhed kombineret med nervøs træthed. Men det faktum, at flere soldater beskrev lignende fornemmelser uden at kommunikere med hinanden, efterlod en statistisk slående optegnelse. I nogle episoder af den tyske tilbagetrækning fra Kaukasus i slutningen af 1900 og Tukfyr og begyndelsen af 1943 var der enheder, hvis spor blev uklare i optegnelserne. De forsvandt ikke ud i den blå luft, men deres opløsning blev ikke tydeligt dokumenteret. Nogle grupper blev angrebet af mobile sovjetiske styrker og spredt over bjergrigt terræn uden mulighed for omgruppering. Krigsfanger, der blev afhørt af sovjetterne, nævnte kompagnier, der forsvandt i togen og aldrig nåede deres mødested. En af dem udtalte: "Vi hørte skud, men vi så ingen tegn på dem bagefter. Måske blev de taget til fange, måske gemte de sig og frøs ihjel. Vi vidste det aldrig." Senere militærhistorieskrivning forklarede disse forsvindinger som en konsekvens af opløsningen af kommandoen, manglen på kommunikation og det ekstreme terræn. I nogle tilfælde hævdede soldater, der formåede at vende tilbage, dog at de havde marcheret i timevis og ledt efter deres kammerater uden at finde et eneste lig eller en forladt skyttegrav, som om de havde taget en usynlig sti. Disse fænomener blev aldrig præsenteret som overnaturlige begivenheder af dem, der oplevede dem, men snarere som situationer, hvor kampens realitet blev usikker, hvor vold og psykologisk pres genererede oplevelser, der ikke fuldt ud stemte overens med hverken militærlogik eller rapporternes kolde rationalitet. På visse fronter var der tidspunkter, hvor fjenden syntes ansigtsløs. Under den tyske tilbagetrækning fra Østpreussen i vinteren 1945 registrerede flere sovjetiske rapporter, at grupper af Wehrmachtssoldater blev fundet døde i positioner uden tydelige tegn på nylig kamp. Der var ingen spredte patronhylstre eller tegn på nærkamp. De syntes at være blevet stoppet af noget, der havde taget dem på sengen. Selvom officielle rapporter tilskrev det snigskytteangreb eller natlige infiltrationer, hævdede nogle af de kæmpende, der fandt ligene, at de døde mænds udtryk viste ekstrem overraskelse, som om de havde set noget, de ikke kunne bearbejde, før de døde. En af de overlevende sovjetiske soldater nævnte i et forhør efter krigen, at der var total stilhed, for meget stilhed, som om noget var sket, før de overhovedet kunne skyde. Isolerede rapporter fra Stillehavsfronten beskrev situationer, hvor lys bevægede sig uberegneligt hen over himlen, uden at svare til nødblus, projektører eller kendte fly. I Ny Guinea talte japanske soldater om lyse kugler, der syntes at observere fra himlen, før de forsvandt. På Guadalcanal rapporterede amerikanske marinesoldater observationer af lysende punkter efter marcherende kolonner. Selvom disse fænomener gik ud over de såkaldte Foo Fighters, der blev rapporteret på den europæiske front, delte de en fælles følelse. Fjenden fremstod ikke altid som en genkendelig menneskelig figur. Frygten stammede ikke kun fra fjendtlig ild, men også fra mistanken om at blive observeret af noget, de ikke kunne identificere. I den anden ende af det uforklarlige spektrum fandtes kollektive oplevelser, som nogle soldater fortolkede som uforklarlig beskyttelse. I Normandiet var der i de første par dage efter D-dag beretninger fra enheder, der var isoleret og omringet af tyske styrker, men som alligevel formåede at overleve i timevis uopdaget. En amerikansk deling fortalte, hvordan de forblev i en kløft og ventede på et forestående angreb, der aldrig kom. De beskrev en uhyggelig ro, som om lydene fra kamp delvist var døde hen omkring dem. Da de endelig blev reddet, hævdede nogle, at de ikke kunne forstå, hvorfor tyskerne ikke havde fundet dem i betragtning af deres udsatte position. En overlevende sagde i et interview år senere: "Jeg forstår ikke, hvordan vi stadig er i live.
Det var som om nogen havde dækket os med noget usynligt. I det sidste fremstød mod Berlin beskrev nogle sovjetiske soldater modstridende følelser. En blanding af ekstrem frygt og en mærkelig sikkerhed for, at de ville nå vejen uden at falde. En bataljonskommandør skrev, at under indtrængen i en landsby nær Silo, da beskydningen et øjeblik var ophørt, insisterede flere af hans mænd på, at de ikke måtte bevæge sig endnu, som om noget fortalte dem, at faren ikke var overstået. Få minutter senere detonerede en improviseret fælde med skjulte sprængstoffer. Den uforklarlige stilhed reddede snesevis af dem. I mange tilfælde blev disse beretninger fortolket som kollektiv intuition, men de overlevende indrømmede, at de følte det som en tavs ordre.